herovre, du vidste der. Ja, de bygger ja, der lige nu. hernede. Venstre, op hovedet, venstre op. Jeg har godt set det. Han er ramt, oh, han er død, han dør. Yes. Han er nokket. Yes, der står, der står boys. I gør det, I gør det. Hold, lad holdet få klippet, lad holdet få klippet. Ja, de er ude i stormen. Han er til højre for dig, okay, bare. Ham der, jeg er nokket, han er død. Åh, nu får vi... Øj! Underligt. Fuck, var I gode. Jeg troede ærligt ikke, at vi, I ville kunne carry mig til 20. Prøv her. Det er fint, jeg døde, ikke også? Og ved I hvad folk fra Hvidestengruppen sagde? Nogen må dø, for andre kan leve.